Jeg hedder Rasmus Grussel. Jeg arbejder med konfliktmægling, konfliktforståelse, kommunikation og dialogiske kompetencer. Og jeg tilbyder kurser til dig og din virksomhed. Jeg er blandt andet ansat som konfliktmægler i Nordsjællands konfliktråd under Rigspolitiet, hvor jeg mægler mellem forurettede og gerningsperson. Mit budskab til dig er overordnet, at jeg ser konflikter som et livsvilkår. Jeg ser det ikke som ønskværdigt, at vi søger at undgå konflikter. Derimod som ønskværdigt, at vi lærer at navigere i dem og handle konstruktivt i dem. Et liv uden konflikter vil jeg se som værende et fattigt liv. Konflikter kan bidrage til at skabe forandring. Vi kan forandre os fra en tilstand af noget, vi ikke ønsker, til noget, vi rent faktisk ønsker. Det kan også trække noget tempo ud af nogle beslutningsprocesser, som kan blive forhalet. Vi kan få noget tid, når vi er i konflikt, til at overveje, hvad er egentlig den rigtige beslutning, og måske komme til en mere synergisk beslutningsproces. Derudover kan det skabe tillid inden for gruppen, inden for organisationen. En tillid, som er vigtigt, når vi skal skabe et godt psykisk arbejdsmiljø og skabe resultater i organisationen. Endelig kan det skabe tillid og en forståelse for andre grupperinger, således at vi kan opbygge i vores organisation det, jeg kalder en kulturel intelligens. Alt det kan vi, når vi lærer at navigere, og når vi lærer at håndtere konflikter konstruktivt. Og det er det, jeg vil hjælpe dig og din organisation med. En vigtig dimension, når vi arbejder med konfliktforståelse, såvel som meget andet, det er jo at søge en definition af, hvad er det egentlig, vi arbejder med. Jeg definerer konflikt som en uoverensstemmelse mellem to eller flere parter, der skaber spændinger i den enkelte eller imellem dem. Så der er to væsentlige ord i den definition. Det ene det er uoverensstemmelse, og det andet det er spændinger. Uoverensstemmelser kan have med sagen at gøre, og de spændinger, der kan opstå, har oftest med det relationelle, altså det interpersonelle, at gøre. Min påstand er, at det er vigtigt at have syn på begge de to spor i en konflikt. Hvis vi kun søger at løse den tvist, der kan være, ved hjælp af god argumentation og regler og rammer, så kan det godt være, at vi får løst den del, men oftest glemmer vi den del, der handler om det relationelle, altså det, der kan skabe spændinger. Lad mig give et eksempel. Du har inviteret mig i biografen. Vi forestiller os, at vi har et varmt venskab. Du har glædet dig til, at vi skal i biografen. Det har jeg også. Jeg kommer faktisk for sent til vores aftale. Så meget, at vi går glip af biografoplevelsen. Så nu tilbyder jeg dig, at jeg vil betale dig de penge, vi har mistet, og jeg inviterer dig faktisk også på et cafébesøg for at gøre det godt igen. Har jeg så løst konflikten? Jeg har måske løst den del, der handler om sagen og det økonomiske forhold, men måske sidder du tilbage med en række følelser. Du sidder måske tilbage med følelsen af at føle dig taget for givet. Du er måske vred, ked af det, skuffet over, at jeg har misligholdt vores venskab. Min påstand er, at en konflikt er først løst, når vi har haft syn på begge de to spor i en konflikt. En anden vigtig dimension inden for konfliktforståelse er det mere socialpsykologiske fænomen. De fleste af os har mange gange hørt om det her med, at vi under pressede situationer kan gå i kampmode, eller et flugtmode, eller vi kan fryse til is. Nogle af de samme ting gør sig gældende, når mennesker er i pressede situationer og er i konflikter. Hvordan får vi os selv og andre mennesker ud af den tilstand? Her har vi brug for dialog, vi har brug for dialogiske kompetencer, og vi har brug for en forståelse for de psykologiske mekanismer, der er i spil. Det vil vi også komme til at arbejde med på sådan en kursusdag. Det vil sige, at jeg kan samle op og sige, at en forståelse af konfliktens dimensioner, konfliktens naturlove, noget om den måde, vi handler og agerer på som mennesker, når vi er under pres. Og i særdeleshed kommunikation, empatisk lytning og dialogiske kompetencer er nogle af de ting, som er utrolig vigtige at øve og træne på en sådan kursusdag. Derfor vil en sådan kursusdag også veksle mellem oplæg og teori og praktiske øvelser, hvor du får dig selv i spil og får et syn udefra på dig selv om, hvem er du og hvordan agerer du i konflikter. En mulig samarbejde vil altid tage udgangspunkt i dit eller din organisations behov, og derfor så starter et samarbejde altid med en samtale, hvor vi taler os ind i, hvad er det, I har af behov i jeres organisation. Jeg vil glæde mig til at høre fra dig, og indtil videre vil jeg sige tak for din tid og for din opmærksomhed.